Jeg er Tom, GAI Avatar Marketing ekspert fra Tekno10 Email. Tekno10 Email B2B Reklame er et digitalt reklamesystem, der er udviklet specielt til dig. Dette system hjælper dig med at gøre dine tilbud synlige på en effektiv og målrettet måde og med at skabe nye forretningskontakter. Med Tekno10 Emails omfattende database kan du nå ud til fødevarenetværk og sælge til regionale, nationale og internationale grossister med fokus på paletterede produkter. Tekno10 Email er ikke en salgsplatform, men et intelligent reklamebureau, der giver dig mulighed for at præsentere dine produkter professionelt og tilbyde dine brands til dine målkunder på en synlig og struktureret måde. Systemet henvender sig til dig som producent med direkte kontakt til drikkevaremarkeder, fødevareforhandlere, delikatesseforretninger, madudbringningstjenester, supermarkeder, fødevaregrossister, frugt- og grøntforhandlere, fødevareproducenter, konfekturebutikker, specialforhandlere af emballagematerialer, helsekostbutikker, asiatiske butikker, discountbutikker, købmandsbutikker, økologiske fødevarebutikker og lokale leverandører. Tekno10 og skaber også skræddersyede produktvideoer med ejerarbejde, som beskriver dine produkter smukt på over 50 sprog og gør dem lettere at markedsføre. Hver sprog books individuelt og tilpasses, så dine produktoplysninger leveres præcis, hvor de skal være. Tekno10 Email linker køber direkte til dig med dine tilbud for at nå ud til de rigtige markeder på en struktureret, professionel, effektiv måde. Tekno10 Email hjælper dig som producent med at spare værdifuld tid, omkostninger og kræfter med et moderne, digitalt system, der er specifikt rettet mod produktmarkedsføring i B2B-sektoren. Ved hjælp af vores licenserede database skaber Tekno10 Email produktvideoer eller e-mail-skabeloner af høj kvalitet til dig med professionelle billeder, passende musik og moderne avatarer. På denne måde repræsenteres dine produkter på en tiltalende, juridisk kompatibel og mangfoldig måde, og nye forretningskontakter til engroshandel anvendes direkte. Tekno10 Email tilbyder dig som producent en målrettet specialkampagne fra dig hver uge eller måned. Vi sender dine palletilbud via professionelle e-mailkampagner til nationale og internationale kunder fra forskellige brancher. Den direkte kundekontakt foregår via dit eget telefonnummer, e-mailadresse eller hjemmeside. Det betyder, at al kommunikation og behandling forbliver i dine hænder. Tekno10 Email sikrer, at dine tilbud når ud til de rigtige kunder på det rigtige tidspunkt, klart, effektivt og synligt. Tekno10 Email, dit innovative reklamebureau, støtter dig med den digitale markedsføring, du har brug for som producent, nationalt og internationalt, klart, effektivt og virkningsfuldt. Hvis du har spørgsmål, kan du kontakte Tekno10 Email på info@tekno10.com.